Først vil jeg lige sige, at den nyeste hitliste på hashtag viser, at DB top 15, den ligger lige under dronning 75 år. Så det er da ret godt gået af en aktiv forsamling, må man sige. Vi skal fortsætte lidt af det spor, vi har været i her lige før pausen, nemlig om strategi. Der ligger jeres mapper noget omkring det. Og endnu før det, der vil jeg godt sige, at det er jo mit første gang, jeg står her som formand. Det har været et rigtig forrygende år. Der har været en masse paneldebatter, en masse pressediskussioner, en masse gode konferencer, en masse gode input, og det har været rigtig spændende. Der står strategi heroppe, der står ikke beretning. Jeg tror, det er sagt et par gange. Vi har kalder det ikke mere et årsmøde, men et topmøde, så derfor ikke en beretning. Selve den bagudrettede beretning ligger jo også i jeres mapper og kan læses. Det er jo ikke, fordi vi har noget skjule der, men den kan læses der. Og vi ønsker at kigge fremad og ikke så meget tilbage. Og her er et lille billede af den. Vi har en aktiv og vigtig forening. Vi har en aktiv og en visionær intern debat. Jeg synes, den var ekstremt stærk og rigtig god omkring Tænketankens undersøgelse, der handlede om segmentering. Men generelt har vi en stærk forening, og I er gode til at dele og debattere med hinanden. Det vi synes, og som vi satser på og får lagt ovenpå, og som vi har fået lagt ovenpå i det forløbende år, det er den eksterne debat. Og vi må sige, at der har været, ikke mindst fra presse og også fra politisk hold, en stor opmærksomhed fra vores omverden. Det har også været vores mål at sætte bibliotekerne på dagsordenen. Jeg vil også rose repræsentantskabet, som for et lille halvt år siden i Bellacenteret også var meget vigtig i hele den strategidebat og de mål, vi er kommet frem til. Og ikke mindst vores FU, som er meget konstruktive og rigtig gode til at finde løsninger. Tilsammen har vi, repræsentantskab og FU, skabt en strategi 2020, som vi nu lægger frem til jeres debat. Den kan findes igen i jeres mappe, men også på websiden. Den ligger op til noget af det, Christian Jervevald sagde meget klart. Vi skal være skarpe på, hvad det er, vi vil. Derfor er der tre indsatsområder. Desuden er der så også en virksomhedsplan, som fortæller lidt om, hvordan kommer vi hen til det mål. Den er ikke så udtømmende, som den tidligere har været. Det betyder især, at den også den er dynamisk, så man gerne komme input til den. Men i virkeligheden er det strategien, som vi satser meget hårdt på, og den er understøttet af, at vi har nedsat tre udvalg på det her område. Før man kommer til strategier, så må man også lige fortælle historien om, hvad DB er. Det satte vi os ned et par efterårsdage i Herning. Og her er, hvad vi mener, DB står for. Og hvad DB skal, og hvilken retning DB skal have. Det handler om at sætte en dagsorden. Det handler om at synliggøre vores værdier. Vi har lige haft en debat, hvor det var helt centralt. Og det mener vi på tre udvalgte områder er særlig vigtigt. På det kulturelle, på det læringsmæssige og på det dannende. Hvordan gør vi så det? Eller hvad er vores opgave her? Det er at være en drivkraft i den her debat. Være et talerør, men også være en rådgiver. Og indbyde til dialogforum. Her har vi så sat to andre indholdspunkter op. Demokrati og fællesskab. De fem indholdspunkter er
absolut ikke tilfældigt valgt. Kultur, læring, dannelse, demokrati og fællesskab er helt centrale ting. Det er store ting. Men hvis jeg må gribe tilbage igen til debatten før frokost, så var det jo sådan set også alle de fem punkter, som de tre debattører tog udgangspunkt i. Vi bliver nødt til at snævre det en lille smule ind. Vi har, og jeg har især ønsket, at få så mange med i at arbejde aktivt for DB. Vi har også snævret ind administrativt, så vi har satset på tre områder og nedsat tre politiske udvalg. Nå, det gik så hurtigt. Det første, det handler om læring. Vi så det meget tydeligt ved Thomas Nordahl, men OECD har også lavet rapporter, der meget klart fortæller, hvad man i virkeligheden også godt kunne synes var rigtigt, at læseevnen er helt afgørende for, om man begynder at gennemføre en uddannelse. Tænketankens for Fremtidens Bibliotekers analyse peger lige præcis på det samme. Der er en værdikæde fra læselyst til læring og til uddannelsesniveau. Og hvem er det så, der skal give den læselyst? Rapporten peger meget klart på, at her er I en rigtig, rigtig vigtig faktor i bibliotekerne. Den læselyst, den glæde, det lys, man kan tænde i biblioteksbrugere, når man er en god formidler, det er faktisk noget, som man også kan sætte kroner og øre på. Værdien af det er ikke mindre end 2 milliarder, eller stort set, hvad der investeres på biblioteker generelt. Så man kan sige tingene, bare i den bane går OP op. Men så er der jo alt det andet. Mads Stuedal fra Aalborg sagde, det handler om dannelse, det handler om mestring. Det er jo også noget af det, vi får. Økonomen Christian sagde, I kunne lige så godt også måle på nogle andre områder. Men der er ingen tvivl om, at vi får meget mere værdi ud af det her. Det skal være et rigtig vigtigt budskab. I skal gå ud som kommunalpolitikere og fortælle jeres kommunale bestyrelse. Men det skal I også som biblioteksfolk også at fortælle til jeres politikere, hvis de ikke er med. Rapporten peger også på, at læringsområdet, og det er derfor, vi nedsætter et udvalg. Læringsområdet er noget, hvor vi kan gøre det endnu skarpere. I virkeligheden er vi kun i vores vorden. Det er rigtigt, at man kan stimulere læselyst, og det gør man allerede. Men hvordan får man det ind i noget mere formaliseret? Det er en af de ting, som læringsudvalget vil dykke dybere ned i. Vi har allerede holdt en konference for et par måneder siden, hvor både kultur- og undervisningsminister deltog, og hvor man har særlig fokus på det her. Folkeskolereformen giver helt nye og rigtig gode muligheder for det. Og hele tankegangen, som, selvom nu tager jeg et venstre citat fra Lars Løkke, at den offentlige sektor skal gå lidt længere på literen, er jo rigtig set over, uanset om man står i den røde eller den blå del af spektret politisk. Hvorfor ikke tænke to institutioner, som kan supplere hinanden meget bedre? Hvorfor ikke gøre det lidt mere effektivt og smart? Det synes vi også, vi vil understøtte. En ting er så i øvrigt folkeskolen. Man kan sådan set både gå et skridt ned, hvor man inddrager daginstitutionerne. Det sagde Thomas Nordahl jo sådan set også noget om, at det var vigtigt. Men man kunne også kigge et skridt op i uddannelseshierarkiet og kigge på ungdomsuddannelser og måske endnu videre. Og der har vi to lysende eksempler i Randers og ikke mindst i Silkeborg. Den konference, jeg omtalte før, hvor undervisningsminister og kulturminister var sammen, havde så et andet klart budskab. Og det må I sådan set også godt gå ud og fortælle. Det her, det bliver først til en stærk og ordentligt implementeret i kommunerne, hvis bibliotekerne tænkes ind i kommunernes generelle læringsstrategi. Vi skal gøre det mere systematisk. Men læring er et kerneområde, som vi vil arbejde strategisk ind mod.
Samtidig, så skal vi også huske sådan nogle sætninger her. Ikke alt, der tæller, og ikke alt, der tæller, kan tælles. Vi har sat, og jeg synes faktisk, en ny og modig dagsorden. De siger jo, at vi er lidt for forsigtige i bibliotekerne. Men her har vi våget os ud, og det er ikke ret mange kulturanalyser, eller analyser på kulturinstitutioner, der har ture sætte kroner og øre på det her. Det har vi. Men vi skal heller ikke glemme, at den kan meget, meget mere. Hele dannelseseffekten er en af de ting, som har været mest omdiskuteret. Den lægger jeg meget over i de her 4 milliarder. Og hvis man tog den med, hvis man sætter kroner og øre på den også, ja, så er det ikke bare en fornuftig forretning, så er det en brandhamrende god forretning. Men vi kan, og effekten er langt større end noget, man kan måle i kroner og øre. Vi skal bare aldrig glemme, at biblioteker handler nemlig om at give mennesker nye muligheder, at mennesker kan mestre deres liv. Det andet indsatsområde handler om digitalisering. Og her har vi to spor. Den digitale adgang og den digitale mestring. Der er adskillige mennesker, der har udtalt, at hele det her, den her digitalisering er i virkeligheden vores tids største dannelsesprojekt. For det er ikke nok, man har adgang. Man skal også kunne forstå det. Man skal kunne mestre det. Men det handler selvfølgelig også om at have adgang, ikke mindst til den litteratur, som rigtig mange af vores brugere stadigvæk kommer på biblioteket for. Så det handler både om adgang og om mestring. Den offentlige sektor blev 1. november digitaliseret. Vi har en digital indgang. Jeg synes, det er vældig smart. Det er ikke alle, der har det på den måde. Og det blev også sagt her klart i debatten før pausen. Vi skal have alle samfundsgrupper med. Det kunne man lave fysiske systemer til. Det kunne man lave specielle tekniske løsninger. Men man kunne også godt bede jer være en rigtig vigtig faktor i det her. I er gode formidlere i forvejen. I er vant til at guide den enkelte bruger. I har en høj digital kompetence. Og der tror jeg, at man simpelthen skal gribe den mulighed, der ligger her. Fordi vi har evnerne, og muligheden ligger åben til at blive den menneskelige indgang til den digitale offentlige sektor. Det er der mange, der har brug for. Det har man også brug for ude i kommunerne. Omkring adgang, så har vi fået adgang til stort set al digital litteratur. Det er et 7-mileskridt. Det er stort set ikke gjort noget som helst sted i Europa eller i verden for den sags skyld. Med den aftale, vi har lavet omkring E-regionen, som er lavet om E-regionen, der er der faktisk rigtig mange parter, der kigger misundeligt til. Jeg har fået henvendelser, ikke mindst fra europæisk plan, fordi at det er noget, man meget gerne vil andre steder. Vi har været first movers, og det koster at være first movers. Det skal vi ikke glemme. Det er dyre startpenge, og derfor har vi egentlig også i rigtig god samarbejde med forlagene sagt, at det er noget, vi skal justere hen ad vejen. Men det kun lykkes, fordi at DB, og det er i hvert fald min påstand, at DB har været en konstruktiv stemme hele vejen igennem. Vi har haft respekt for den balance, der er, at vi som biblioteker og som public service organisation selvfølgelig skal kunne stille al litteratur til rådighed. Men vi har også respekt for, at hvis vi bare kaster den ud til brugere i hobetal, så er der ikke noget marked tilbage. Det vil sige, at den balance skal vi finde, og den balance ligger der også i aftalen. Det er derfor, der er lagt friktion ind. En friktion, hvor der er begrænsninger i, hvor let man kan låne materialerne, hvor mange man kan låne, men ikke en friktion, hvor man kun får rigtig gamle tilbud, altså bøger, som måske
i lang tid har ligget på markedet. Det er den balance, vi har fundet, og vi synes selv, det er den rigtige balance. Men som sagt, det er en aftale, der hele tiden løbende skal justeres, og det er ikke længere siden i fredags, at jeg havde et møde med Michael Aastrup Jensen, som ikke helt var glad for den her balance. Men det er en ting, som er rigtig vigtig for bibliotekerne, nemlig adgangen. Adgangen til at låne alt digitalt materiale, det kræver en opretshavslovs ændring. Og den er også underlagt EU. Derfor har jeg besluttet at gå ind i europæisk samarbejde omkring det her på biblioteksplan og stille op til Blida for netop at sikre, at vi har adgang til det her. Men hele tiden med den respekt, der også skal være for, at der er et kommercielt marked, der skal kunne eksistere ved siden af. Den tredje strategisatsning, den handler om biblioteksrummet. Det fysiske rum bliver stadig vigtigere i en digital verden. Måske er vi ved at være det eneste mødested, hvor man helt uforpligtende og i ikke kommercielle rammer kan være. Jeg blev rigtig, rigtig glad her for en 3 uger siden, da vi havde møde i Region Midt og var i Randers. I den ene ende af deres fantastisk flotte atriumrum sad der en stor gruppe kvinder. Det grå guld, måske. I hvert fald ikke ældrebyrden. Og diskuterede ivrigt litteratur. Længere hen sad der en gruppe indvandrere, drenge og piger, og lavede helt sikkert et projekt. Og ind ad døren kom der også en barfodet herre. Hvorfor han havde valgt ikke at tage sko på, det kan jeg jo kun gætte på. Men det gav mig sådan et fint billede på, at biblioteket rummer rigtig mange forskellige mennesker. Det biblioteksrum, vi skal skabe og være med til at skabe, det skal være det åbne og det indbydende rum, hvor man både tør gå ind uden sko på, med tørklæde og i alle aldre. Det skal være et fællesskab, det skal være et sted, hvor man åbner sindet, og der er højt til loftet. Det er et sted, hvor der skal være fokus på formidling, så man kan få indsigt og udsyn, et sted for engagement og demokratisk debat. Vi skal sikre og række ud efter en bred skare borgere. Man kunne sige med fra sangen, der skal være plads til alle, der vil. Vi skal også have respekt for de lokale løsninger. Medborgercentre er løsningen, vi har i Aarhus. Det har mange formuleringer, mange forskellige steder, men det skal spejle byens borgere og reflektere byens identitet. Også der er biblioteksrummet vigtigt. Og biblioteksrummet skal spille rundt sammen med byens øvrige liv. Det skal være en faktor i at styre strømmen af mennesker. Herning har vist vejen. Placeret på gågaden ligger biblioteket nu, byder sig til og byder indenfor. Biblioteket bliver en del af byudviklingen. Dokken, som vi snart skal ned og se, vil gøre det samme. I Aarhus handler det om visionen om at åbne byen over for bugten, om at transformere hele havneområdet. Biblioteket har potentiale til at være centrum i små og store byer. Både som rent fysisk rum, men også for det rum, hvor vi mødes. Det skal lokke med nysgerrighed, debat og engagement. Og biblioteket skal også give en bylivsgivende effekt. Og den skal vi sætte fokus på. Så der er mange gode grunde til at sætte biblioteksrummet i spil. Det er sagt før. Megatrends skal vi omfavne. Vi skal transformere os i takt med det, vi ser. Og hvad ser vi? Vi ser faktisk en nedgang i det fysiske udlån. Men vi ser et stabilt højt besøgstal. Og vi lægger mærke til, at det digitale udlån og aktivitet, den er stigende. Det skal vi favne, så vi stadigvæk mindst har de her 36 millioner besøgende årligt, som gør os til den langt mest besøgte kulturinstitution i Danmark. Men vi skal også favne, at kun 50% kommer på
til biblioteket for at låne bøger eller materialer. Bibliotekerne er under forandring. Vi skal være med til at sætte en dagsorden. Bibliotekerne er nu 2000. Du er ikke i 2020. Og når jeg nævner 2000, så er det fordi, det var faktisk sidste gang, vi reviderede en bibliotekslov. Så det skal vi nok også i gang med at kigge på. Men vi skal sammen skabe de nye rammer for det moderne bibliotek. Der har aldrig, efter min mening, været større behov for DB. DB skal fortælle historien om det moderne bibliotek til styrelser, til ministerier, til folketing. Og det skal være eksponent for en moderne lovgivning. Og det skal ikke mindst sikre ude i kommunerne, at der er nogle gode rammer for det. Vores fortælling skal stå endnu stærkere. Ellers, som det også blev hørt i debatten her, står vi over for store besparelser. Vi skal fortælle historien, men I skal også fortælle historien. Og det er den moderne historie, men i jeres kommunale kontekst. Den, synes jeg, vil være rigtig oplagt at fortsætte. Altså historien om, hvordan skal biblioteket i jeres kommune være. Den vil være meget oplagt at tage i partigrupperne, som vi lige straks skal ud til. Og selvfølgelig også i det faglige forum. Engagerer jeg i, hvordan DB skal agere frem til 2020. Vi har lagt en strategi frem, en vision, og vi håber på jeres fortsatte engagement og opbakning.